Guys, jeg har verdens største nyhed. Og den bedste. Jeg flytter, så jeg skal ikke være sammen med Karen længere. Ses. Jeg går ud og pakker bilen. Hvor er hun henne? Okay. Jeg sætter en GPS på hende. Jeg skal ikke sætte en GPS. Så det her skal nok gøre det. Sætter den på. Okay, godt i arbejde. Hey! Hun finder altid ud af det. Hvad fanden? Hvad er det? Der er noget kaninnød. Og så sådan en... Hvad? Og så sådan en lille hund. What the fuck? Det er så mærkeligt.